Jeg har en sød lille hemmelighed. Og den hemmelighed, det er, at jeg har fundet ud af, at Naser Khader, han har en karateklub. Og jeg gik og troede, at jeg vidste alt om Naser Khader. Men det viser sig, det er jo faktisk Naser Khader, der har en sød hemmelighed, så. Og er det en sød hemmelighed af en karateklub? Det er vel nærmere en murstensflækkende hemmelighed. Lad nu det ligge. Hemmeligheden er i hvert fald ude i det offentlige nu. Naser Khader har en karateklub. Hvem er med i den? Og hvad koster det at være med? Og hvor hurtigt kan man få sort bælte? Det finder vi ud af i dag. Udover det, så skal vi tale om håndværkere. Der er nogen, der vil have flere håndværkere ind i Folketinget. Og det er ikke for at restaurere Folketinget. De skal være medlemmer af Folketinget. Om nogen håndværkere overhovedet gider det, det snakker vi også lige om i dag. Og så skal vi snakke SU. Vi skal snakke pant. Vi skal snakke, hold fast, hjerneflugt. Og så er der måske nogen, der tænker, ja, vi så et glimrende eksempel på det, da du sagde i 10 sekunder. Det er en anden form for hjerneflugt, vi skal tale om i dag. Men det bliver godt. Det er kl. 14 på P3.